Ved at sidde på mine bare arme. Nu har det jo været så koldt så længe, at jeg plejer at have jakke på. Så det kan man se, det skal de lige vente. Det er godt, at mine arme skal vente sig til det. Ja, det kan godt. Fordi de har nogle rimelig kraftige kløer. Heldigvis ikke så kraftige som rovfugle. Ja. Det vi bruger her til at belønne dem med, det er mudder, og det er jordnødder. Men de betragter det som nødder, og det er lige så fedt. Vi er rigtig glade for dem. Det er ikke sådan, at vi sulter dem for at få dem tilbage. Det er sådan, at de har foder til rådighed hele tiden. Og vi vælger bare at tage det foder fra dem, som de holder allermest af, og det er de forskellige typer af nødder. Dem bruger vi så til at træne. Ja, det er godt. Godt. Ja, så. Ja. Hvad siger I?